hvilke råd kan jeg give videre? Jeg tænker sådan helt konkret, der skal man vælge et speciale, man kender. Man kan godt blive sådan måske forblændet af, at det er der mange af dine vagter, og der kan jeg lige tage hen, eller det passer rigtig godt, men vælg noget, du kender. Og så få en god snak med den bookingkonsulent, fordi de har mødt en som dig, og ved også, hvad er det egentlig, altså hvordan kan man blive klædt på. Og hvis du kender andre sygeplejersker, der har været vikar, så tal med dem, tag en snak med dem omkring, hvad der ligesom fylder, og hvordan man kan altså, forberede sig. Fordi det er jo sådan lidt forskelligt, hvad man er som person, hvad man egentlig behøver noget forberedelse omkring. Men PowerCares konsulent, altså nu havde jeg rigtig, rigtig god snak med Julie, og det var virkelig guld værd for mig. Og jeg ved, at hun er der, og hende kan jeg ringe. Så det betyder meget.